Fået sin rollator i dag, så hun er helt. Så vi indmelder hende til rollator derby her en af de her dage. Hun får helt en stor kontakt. Så lige heller det. Der. Okay, så mor hun er ved at træne. Hun kan lave pirouetter, så når vi nu skal til at give karakterer, så får hun 5 for pirouetterne. Se, jo, når du så skal henover, det er jo lige om jeg viser dig, når du skal henover, så træder du på de der to i bag, eller en af dem i bag, så kan du få det til at stejle. Så
du skal hen og så trykker på den der, så skal du gerne stege. Tryk lige på den. Sådan, så skal du løfte forhjulet. Så er du ikke så hård ved godbilen. Se. Ja, ja. Så nu skal vi ud og gå her i dag. Vi skal lige en lille tur ud. Nu har vi, prøv lige at vente rundt, og så vise den, du kan sætte ind, og husk at bremse den. Så bremse den, og så sæt ind. Nej, nej, den skal nedad, pas nedad. Der, ja. Der, sådan der, begge to, du bremser ikke den højre. Den der over til venstre, undskyld, den der over til venstre, venstre, venstre. Det er højre, venstre, der, ja. Den der, sådan, ja. Og så sætter du den. Det er meget mere interessant end TV2 og alle de andre.